Og jeg blev faktisk også nødt til, synes jeg, at lade være at spille en del af den musik, jeg havde spillet før. Det kom ligesom i karambolage med den kunstneriske sådan indstilling til musik. Jamen, det bliver ved med at være en udforskning og en oplevelse og et eksperiment at trænge dybere ind i tingene. Samtidig så tror jeg også, at jeg finder nogle steder, jeg godt kan lide at være. Thank you.